Der klarede vi challenge, Nofi! Og der er en, der døde der. Der er to tilbage. Skal vi bare lade os dø nu? Kan vi lige lade dem sweat lidt for det? Jeg lader mig dø. Jeg gider ikke risikere, at vi... Halløj, velkommen til den her video. I dag der prøver vi sådan lidt forskellige ting. Da jeg kom de her challenges, skal jeg kan finde det. Itemshop. Ej, jeg kom til at gå på itemshoppen. Det er simpelthen uheldigt. Må jeg godt bruge min kode? Det er sådan her i weekenden. Der kommer til at være dobbelt udbytte for mig. Det koster ikke jer noget, men hvis I bruger min kode, så får jeg det dobbelt, jeg ville have gjort før. Det går nok kun i weekenden. Så det må I da gerne. Jeg skal ind på challenges. Der kommer de her open water challenges. Og det er sådan, de er jo meget simple. Men dem satte mig nu her til at klare. Og det gik nogenlunde. Altså, vi fik en meget interessant anden plads. Fordi det er sådan en glitch i spillet. Hvor man kan stå et bestemt sted, og så har man fuld HP hele tiden. Så du dør ikke af stormen. Og vi vil lige prøve det, men vi har heller ikke lyst til at vinde på det, fordi det synes vi, der var lidt snyd. Så vi ventede til, der var to tilbage, og så ville vi også dø. Så de var lidt forvirret, tror jeg, og det kan jeg også godt forstå. Men jeg har ikke lyst til at vinde på det. Det kan godt være, der er nogle andre, der gør det. Det synes jeg ikke, det er fair. Så vi klarede, det var egentlig, fordi der var en challenge, hvor man skulle afkløbe de der storm faces, 10 stykker i alt. Og der havde vi to, vi manglede 8, der var vist 8 i et game, så tænkte vi, hvis vi nu lige prøver at sætte det der op, så vi kan få det til at virke, så kunne det lige meget fint. Så det gjorde vi, og det får jeg se senere i videoen. Til at starte med, så er det altså bare de her challenges, hvis den går klar lidt, og det gik mindre godt. Men I får nogle klips af det alligevel. Lad os komme til videoen. Hvordan har du det? Ja, det er godt. Jeg spiser gifler. Det skal du også have lov til. Ja. Er gifler på tilbud igen? Ja, det var de her. Ja, ellers så var det, havde du en meget stærk holdning om i forhold til, om man skulle købe dem, eller... Ja, men det koster, ja, halv pris, og... Halv pris, så skal de fandme også købes. Men er det normal pris, så kunne du ikke drømme om at købe. Nej, så er det lidt meget at give for dem. Føh, for fanden, det er altså... Mm-hmm. Det er en jyde, jeg snakker med, det kan ja. Jeg ikke høre. Ja, vi har webcam på. Af en eller anden grund, så går I... Noget af giflene går ind i min greenscreen. Det er lidt mærkeligt. Nå, har du haft webcam på de sidste par dage også? Jeg havde i går. Danny, Craggy, Cliff, Sorley Springs og Dirty Dogs. Den kan man nok ikke gøre i samme match nu. Fordi man kan ikke få redeployet på andre måder, jo. Og skal vi hide i forskellige hideouts i different matches? Så det er bare skraldespand eller høstakke. Og så skal vi have kister i Craggy, Cliffs og Misty Meadows. Så den har jeg taget partisk på. Kælderen er blå. Ja, jeg har overvejet at join dem, men jeg tænker, det er jo ikke fordi, jeg er meget loot i blå mere. Så. Man kan ikke gå ned i kælderen, jo. Nej, det er også det. Jeg gik ned i kælderen. Ja, det er dumt. Godt, kom herned. Og hvor er der en her? Der er to her. What the heck? Hvor fanden kommer vand fra? Det forstår jeg ikke helt det. Kan du høre, jeg skyder? Uden det, jeg skyder? Nej, men jeg kan se, du siger nej. No. Kønne, vinder vi det, Aspen? Nej, okay. Den tabt. Jeg kan tage en kiste her lige til vores challenge. Vi håber på, at der er en shotgun i. Ej, jeg skal search den. Ja, jeg har gjort præcis det samme. Jeg har ikke åbnet en kiste endnu. Prøv at åbne en. Fuck. Kaninen er bag dig, han har brugt. Ja, ja. Ja, han er... Ej, du heldigt. Ej, her er chest. Jeg skal passe på med ikke at smadre mig. Åh, det var én, Nuffy. Nice. Altså, jeg åbnede to, men Men de talte ikke. I har ikke talt det ud, altså. Jeg hører en kist. Den er oppe. Ja, okay, så skal jeg bare få... Nej, den er ikke her. Så gør vi sådan her. Joink! Kan du få en kiste mere? Men jeg har ikke fået noget skjold, det ville faktisk meget gerne have. Jeg tager lige en sidste kiste her. Jeg får en lige på mig, hvor fanden kom han fra? Nå, jeg fik den sidste kiste nu. Det er skoft det her. Ja, jeg vidste det. Så lige pludselig var der en i hovedet på mig, og det havde jeg kørt. Sniper kills. Ja. Du test noget i dag. Ja, for der kom sådan en bug, der jeg ville så ikke... Jeg vil lige teste, om det virkede, men jeg vil ikke sådan udnytte den helt. Det er fordi, at der er sådan, man kan... Nede ved sløb tingelingen der. Der er der et sted, man kan stå.
hvis man så bliver med at løbe det sted, kan jeg ikke bygge her, så, genererer man fuld HP hele tiden. Så du kan stå og tank stormen, også sidste storm. Virkelig? Ja. Så det er jo en kæmpe, altså jeg vil lige teste det, så jeg prøvede det. Og er det der ved, hvad hedder det, for jeg har nemlig, jeg synes nemlig, der er et sted, hvor man får hurtigere HP. Nej, man skal løbe samtidig, så det ved jeg ikke. Det kan godt være, jeg ved det ikke. Der er folk her, by the way. Men så testede jeg det, indtil jeg var alene mod en, og så lod jeg mig dø i stormen. Det er jo lige på at se, om det virker, for jeg kan ikke vente på det. Det er også, jeg så lidt snud. Jeg får næsten blive ham derinde, ikke? Jeg er død. Jeg er en enkelt. Jeg kan lige gøre den her imens. Fint. Hvordan klar? Den der, han ser mig heller ikke. Ja, de ser mig heller ikke. De så dig faktisk. Det er ikke... Ah, nej. Det kan man ikke. Oh, fuck. Prøv lige at håbe. Er han ikke her? Hvad er han inde? Jeg snydt. Ja, jeg tror han løb. I stedet for at løbe derind, så løb den anden. Ja, men jeg skal nå dit kort til det der problem her. Du skal gå ud og bage en gang. Ja. Okay. Super. Crouch within 2 meters of an opponent in 10 seconds. Okay. Tæller det i lobbyen? Ja, yeah, super. Jeg fik over 9 sekunder før. Der manglede en. Men der bare rundt rundt med sådan 4 våben, og hans mate havde ikke 4 våben. Jeg har skrevet det ned til 1 HP, men han er sniper. Jeg er måske også voldsomt og sådan prøver... Hvad fuck er den kist? He's coming for me nu, okay? Ja, var du... Ja, du var langt væk fra mig. Jeg skal nok være Jeg ved ikke, jeg tænkte, jeg skulle have pistol damage, så jeg ikke tænkte, han er en sniper. Så jeg contestede, hvad det så var en sniper med en pistol. Og fik ham skadet ned. Hvor meget pistol damage skal jeg? 102? What? Nå, jeg fik ramt de to begge to. Okay, jeg tror, jeg ramte den samme begge gang. Okay. Ja, hideout ting. På den måde? Nå. Det giver også match og mine enemies buildings. Gør det? Ja, det kommer noget nyt. Jeg glemmer det bare hver eneste gang. En nok. Nej, så en her, han er skaldet for skjold. Skal jeg ikke bare gå over først ham her egentlig? Jo, med en sniper måske. Ja, præcis. Eat it. Nice. Han prøvede meget ham der. Du sniper ham der nok. Ja, okay. Ja. Og så search. Nåede jeg bare ikke over, inden du havde dræbt ham. Nå, search armor boxes in a single match. 7. Har vi fået den nu? Åbenbart, jeg har den. Lad os lige gå herover til den her bro, ja. Det er noget med alle de her broer. Der er en bug lige PC, så hvad skal du besøge de her... Den bro, og den bro, og den bro, og så... En eller anden mere, jeg kan huske, hvad fint det er. Så får man 2000 XP. Ligesom fordi man registrerer, at det er et nyt sted, man ikke har været før. Nå, griner. Ja. Så hvis man gerne vil farme XP... Ja, jeg ved ikke om det er worth at begynde at besøge alle brugerne, og så gå ud, og så begynde at gøre det igen. Men det er den mulighed. Jeg ser lige, at man kan få at snipe ind på en af dem. Okay. Ja, han står meget stille. Og du fik ham? Nå, nice. Tak for at klare min challenge nu, Fie. Ja, han skal lige dø først. Jeg kan snipe, hvis jeg prøver Riz. Det. Ja, jeg sniper hans mate, så det er super. Så tak for at klare min challenge, kønne. Ja, men du havde klar. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Okay, de havde han okay med loot. Nu får jeg en need some help her. Ja. Han har vækken herfra. Det er jo faktisk, det er faktisk lige den form for hjælp, jeg har brug for. Tak. Det var den hjælp, du ville have. Det var lige det, jeg bad om. Åh, skal jeg beholde den her tag her, eller ser det ud? Okay, jeg havde ham 108 i hovedet, det ved han ikke. Og jeg blev snipe, fuck. Åh, han er bare givet hovedet, mand, han har 1 HP. Ja, der er nogle store sniper på afstand. Det var ikke engang. Er han nede? Ja, er du i mit hus? Ja. Så er han inde på toilettet. Han er nok ikke. Ja, yep. Det er bare vinterne fighter, så kan vi tage den videre bag. Wait. Okay. How are you? That works. Det er også god damage. Hellere bare nok dem, og så bare give dem 100. Ja, præcis.
stedet for at dø, og så give den... Jeg kender gerne, det var ren held, det der skulle jeg skyde bare. Du lavede 360 no-scope med en fucking bomb. Ja. How you not dead? Nå, men respawn-banen her blev brugt, kan jeg høre. Ja. Så vi løber... Jeg har set launchpad og stik af. Lol. Fuck vi os. Pistol damage! Pistol damage! Han smed den nedenunder. Ah, det er derfor jeg kan høre ham, okay. Ja. Bum, bum, bum. Det kan lige være to armor crates mere her eller andet sted. Hvad er 6? Okay. Der er en her. Yeet. Hvad er der med den? Bare en kiste over mig med det her, jeg lige sidder til. Åh, undskyld. Wow, kønne! Kønne! Ja, jeg skal ud ikke, der dør ikke mig der. Kønne! Jeg er på vej! Jamen altså nu. Very good. I do not know. Kan jeg lige få dig med her? Fuck! Du kan ikke få mig op noget sted alligevel. Dang it! Hvordan er du ikke død? Hvordan er han ikke død? Kan du explain that to me? Hvordan er du ikke død? Fuck det, jeg ikke havde! Super! Prøv at tage den der. Man skal gemme sig, og så skal man... deal damage. 10 sekunder efter. Ja, den er ikke noget senere. Nå, okay. De her fisk, de er så her søde. Der hænger ind i butikken her. Der hænger? Der er bare døde, det er så ja, sødt. Ja, men det er sådan nogle sådan noget pynt. Nå, sådan her søde fisk, der er bare døde. Det. Lige mig. Ja. I det her søde. I det. Au! Okay, jeg kommer. Han har skaldet ham her. Og det er min væg. Han er kældet. Han er god. Hvis det ikke lige er min væg, så er det dumt. Awkward turtle moment. Ja, lige lidt. Kønnes bus service. Du. Honk, honk. If you're Tony. Jeg honker. Det var du sådan kunne gøre ramme sådan noget, fordi så tror jeg ikke, du ville kunne komme ud. Jeg kan da smadre bussen, hvis det skulle være. Men det ville være sødt. Okay, never mind. Hvad sagde du? Du. What do you say to me, little shit? I said dut. Hvorfor tror den? Oh my god, dum telefon. Fuck off. Jeg skulle lige sige det igen, men jeg gjorde det ikke denne gang. Nå, hvor du siger sådan, ej dumme siger jeg, altså nu skal du stoppe det. Ja, det er ligesom, hvor den troede, at jeg sagde H-E-J-S-I-R-I, og så... registrerer det sådan noget anden gang også, når jeg siger der. Ja, det er dumt. Ja, han døde der i stormen. Super. Jeg fik kill for 50 meter eller længere. Super. Der er en ned under mig, der spammer mig. Ah. Ej. Oh. Ja, det kan tælle sig mit kill, fordi han døde i stormen. Måske begynde at spise med kill. Gør det godt. Ja, jeg dør bare i stormen efterfølgende, hvis jeg ikke kommer ind. Åh, oh, man. Jeg kan ikke se mig lige, hvor han har. Jo. Der er også en lige her. Okay. Ja, han er fuldskald her med. Det er irriterende, at den ikke siger en lyd, når man er banderet færdig. Ja, det har jeg skrevet.
Det er fint nok, at lige siger den højt, men... Oi! The timing. Snipet direkte fra badekarret. Let's go. Og jeg var lige nede i hideoutet først. Nå, du fik det. Nice. Nu skulle jeg ramt. Åh, dealer hans, dealer hans, dealer. Han hopper ned efter. Jeg fik en gula. Gula fik i en... Gula pk i den der sådan blå kist. Men jeg vil ikke se, men jeg bare hører dem. Jesus Christ. Så hop dog ned i en hideout. Nå ja. Det, det, nå ja. Vi har allerede klaret et skud. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er det glemt allerede. Ja, for så sidder de her. Jeg skal spise mit med. Så smadrer jeg dem. Hold lige mig. Nej. Ja, jeg smadrer. Jeg skal spise mit med. Der er nogen af mig. Kan jeg lige få det her O her? Han er plaget også, ligesom dig. I lofthuset, jeg har taget O'et. Jeg kommer over til dig, hvis jeg kunne finde ud. Du elsker ikke at se mig. Jeg er lige... Jeg... Pas på, han er også nær ved det. Ja, jeg har ikke nogen mat. Det er selvfølgelig heldigt. Bør i den. Så løber vi ud. Det er ikke god. Du er mit offer, mate. Tak. Tror det er til. Ja, jeg klarer den. Der mangler vi kun at outlive stormen. Hej. Hej. Der spyttede jeg sgu lige på min mikrofon, fordi jeg prøvede at lave... Så fik jeg det galt i halsen. Yes, super. Og det var med helt... En hel flaske vand i munden. Okay, voldsomt. Ja, wow. Apropos at drikke, jeg kan løbe hen og noget sodavand. Mens du gør det der. Okay, det er hyggeligt. Vi bare klare den der challenge nu, og så bare spille fucking gædeligt. Hvad for en? Den der sidste. Nå. Skal vi lave... Ej, det går... Ja, okay. Jo, vi laver det trick, du... Jeg ved ikke, om vi kan gøre to mand. Det er ikke sikkert, om vi kan. Jeg kan lige prøve at teste lidt med det, hvis det er. Okay. Altså, så skal vi ikke vinde med det. Nej. Så hvis vi er det imod to, så må vi... Så må vi lade støge stormen. Gør det her, at vi lige... Sådan her. Okay, hvor meget skade tager vi det her? Det var for meget. Kan du lige komme og rest mig? Er jo egentlig ikke for meget kønne. Nej, jeg nu er på 30. Og jeg kom på 100 sådan lige med det samme der. Nufi. Nufi. Åh, du røg mærkeligt rundt. Svøm lige lidt med herinde af. Jeg skal lige se. Så overlever. Så skal man gøre sådan, at man sætter en væg, men det er lige der. Okay, så holder jeg mit HP. Har de fikset det? Hvor skal de have fikset det? Altså lige nu ser du bare dum ud. Ja, jamen de har fikset det. No. Dang it. Men det man kunne, det var, der var sådan... Man kunne sætte en væg, jeg er sikker på, at den skulle være lige... lige der faktisk. Og så kunne man sådan løbe... ind sådan... Hvis man bliver med at løbe, så... en eller anden grund registrerer det, og så... Kom der! Kan du se, jeg bliver helt blå? Der er nogen her. Der... Er det en bot, det der? Jeg ramte ikke. Jeg tror, det er en bot. Jeg tror også, det er en bot. Det er på en min nade nu. Næh. Men han er bare knocked. Jeg tror måske, det er en bot. Hvis jeg kan få det til at gøre det igen, så kan jeg lige holde op med mit HP. Og nu lader mig ikke dø, for jeg gider ikke til at... Skal dig til at risk mig igen, tager en evighed. What? Det tror jeg ikke for at lade mig til. Lige... Vent. Skal man bare sådan her, og så bare blive med at løbe? Nå, 37. Ja, men så skal du få sådan et spot, hvor du begynder at lyse helt blåt. Jamen, det fandt jeg lige før. Ja, der er ja. Så hvis jeg gør det, så kan du se mit HP, hvordan det bare går op. Men vi kan kun være det ene af os, tror jeg. Det der problemer. Jeg kan gøre det fra den anden side. Kan du det? Ja. Kan man det?
Jeg ser, om jeg kan farme spottet. Hvad skal jeg afslå den på? Ja, ja, vi ses senere. Han der, der røg mit HP op. Var det dumt? Ja. Så her står vi jo fint. Åh, oh, vi står ud. Vent, så hvis jeg bare laver en boxing eller sådan der. Ja, det, altså, du skal holde, man skal være opmærksom på det. Jeg er afslået på nu, men lige pludselig kan det godt rydde af, og så skal man sådan være hurtig til ja. At få det på igen. Ja, jamen så lang tid tager det heller ikke at få på det. Nej, men nogle gange, altså der kan det godt drille lidt. Det er fucking mærkeligt. Det er rigtig mærkeligt. Men hvor hurtigt healer det sådan op? Altså sådan, kan man... Altså du kommer, hvis du når den skade af 10 storm, så kommer du aldrig under de 90. Den går direkte op på 100 igen, lige snart du er nede. 90. Nå, okay. Ja. Ja, så vi får lige sådan nogle storm faces. Så klarer vi lige en challenge imens. Hvorfor bevæger jeg mig så meget? Det er sådan to hologrammer. Ja, vi kommer. Altså, hvis det her Fortnite skulle forestille det ude i rummet og ude i fremtiden, så er vi da langt foran det. Fortnite chapter 3. Ja, det... We got Fortnite chapter 3 early. Yes. Chapter 3. Alt andet er på engelsk, men 3, det kunne de ikke oversætte. Yep. Chapter 3. Men hvorfor er det, man får sådan instant? Men det, ja, det forstår jeg heller ikke. Det er nok fordi teksten, de går så, altså de går så, når man står. Ja. Yeah. I forhold til, hvis du bare er nede i vandet, så er de jo sådan... Hvor tænker du, at du finder ud af det her? De har sådan rundt og test alle steder, og så lige her, okay, der virker der noget. Jamen, hvorfor har man tænkt, at, nå, det er sikkert sådan, der. Det er jo nok fordi, de har været inde i koden og kigge på et eller andet, med at det er med tics eller et eller andet. Ja. Yeah. Hvis man står sådan halvt et eller andet sted, så kan det være, at den tigger dobbelt eller et eller andet. Ej, hvad hedder det? Bug abuse to World Cup. Ja. Kom der. Venstre ben frem, tager vi venstre ben tilbage, tager vi venstre ben frem, og så ryster vi det lidt. Der er 7. Ja, det er ret vildt. Om der er silver, der er han altså. Han nakker nogle stykker. Ja. Du laver en 360 lige nu. Hvad tænker jeg for 10 nu? Nej. Jeg magter bare ikke at gøre det. Nej, for det lige nu, jeg har ikke skulle rykke på noget så længe. Og den sidder der lige hvor den skal. Hvor fanden er ikke nogen, der er døde? Er stadig 7. Oh shit. Oi. Trickshot. Nej, den røg igen, den røg igen, den røg igen, den røg igen. Oi. Trickshot. Oh no, kønne. Og vel nu. Var det fordi jeg ikke autojob? Nå, ui, saved. Ui. Så vi er bare out here trying to klare challenges. Ja, det er faktisk det, vi gør. Vi tager bare lidt nemmere måde til det, men det er, hvad det er. Tænk, at der er nogen, der gider ind og bokse ind i sådan en ejel, mand. Jeg skulle hellere stå her og løbe i din lille tid. Ja, mangler en, Nufi. Vi mangler en, 40 sekunder. Der klarede vi challengen, Nufi! Og der er en, der døde der. Der er 2 tilbage. Skal vi bare lade os dø nu? Vi lige lader dem sweat lidt for det. Jeg lader mig dø. Jeg gider ikke risikere, at vi... Gør det god fast! Hvis du vinder nu... Fordi du så lidt længere. Ej, der er de her masser. Ja, de er... Ja. Yay! Ui, andenpladsen. Men hvilken fortjent andenplads? Kan man spække dem? Hvad? Jeg tror, vi kommer over til dem. Ja, ja. Jeg tror ikke... Det har bare været sådan, what the fuck. Ja. Han begynder... Jeg ved ikke. Altså, det er en nem måde at få rigtig mange wins på, hvis det er. Men det er også lidt snyd, så det er jeg ikke lige lyst til at gøre. Det er super, super BM. Ja, det er det. Det skal man ikke, men... Nej. Bare lige så klar challenge med, så må man godt. Hvor tænker jeg har fundet det? Jeg forstår ikke, at der er nogen bare sidder der... Ja. Nej, det kan ikke. Så fik vi også klaret dem. Ja.